Det er blevet lidt af en sport for Scandlines at finde energibesparelser. I 2013 kom de med hybridfærgen, og nu har Scandlines igen skåret kraftigt ned på energiforbruget. Denne gang på ventilationen. Det er ventilatorleverandøren EBM Pabst, der har udtænkt en ny løsning til vogndækket på Prinsesse Benedikte. De nye ventilatorer er monteret på en vippeplade, så de kan vende rundt og blæse luften ind eller ud af vogndækket, når behovet skifter under overfarten. Og det er både grønt og nyt. Tidligere blev ventilatorerne på vogndækket sat til at køre baglæns, når der skulle blæses ud i stedet for ind. Men det krævede ekstremt meget energi, for en ventilator er overhovedet ikke designet til at køre baglæns. Den nye vippeløsning sparer 1,2 millioner kWh om året. Det er færgens senior chief ingeniør Carsten Johansen rigtig godt tilfreds med. Jamen, tilbage fra vi startede her på overfarten med sejladsen allerede i 97, de første par år, der tænkte vi selvfølgelig på at optimere vores energiforbrug, og det har vi faktisk formået at reducere med op imod 40% igennem alle årene. Og i de senere år, hvor skibet er blevet ældre, og hvor vi skal til at renovere vores udstyr, der har vi valgt at bruge meget energirigtigt udstyr og skiftet alt det gamle ud. I stedet for at renovere, har vi simpelthen købt nyt udstyr sat i. Og energieffektivt. På vogndækket er det igen bevist, at det kan betale sig at købe nyt, i stedet for at reparere på det gamle. Energibesparelsen er så stor, at de nye ventilatorer er tjent hjem i løbet af et års tid. Vippeløsningen på vogndækket er designet af EBM Pabst. De er den eneste forhandler på markedet, der kan levere de krævede eksplosionssikre ATEX-ventilatorer med den energibesparende EC-teknologi. Udover de nye ventilatorer på vogndækket, er der også blevet installeret EC-ventilatorer på resten af færgen, i alt 36 styk. Det bringer den samlede besparelse på færgens ventilation op på hele 2 millioner kWh om året. Så Scandlines sejler videre, godt på vej mod visionen om 100% miljørigtige færger.